This sucks. Hej, Jonas. Vi vil være klar. Afgang. Velkommen ombord. 330. Mit navn er Christian, og det er kone Dot, og vores to børn, Jonas og Camilla. Hvad sikkerhed har vores højeste prioritet, beder vi dem om at følge med i denne video, og bemærke, at vores sikkerhedsprocedurer kan være anderledes end det, de har set hos andre selskaber. Ja, det er godt. Der er noget min på fem. Men der står... Ja, ja, der står nogen. Det kunne tage gjort sit på landet. En god landing, mand. Ja, så er vi fremme ved dejlige Thailand. Klokken hernede er blevet cirka 5 minutter over 9 om morgenen. Hun er 5 over 9. Vi skal lige bede om at blive siddende.